skulle lige have set papiret. Perfect. Are you a happy man now? Sådan. Ja? Ej, det er godt. Tag den lige forfra også. Ja. Jeg er lige over før til venstre. Jeg flyver bare nogle store buer, Kai. Ja, jeg prøver at holde mig væk. Hvor lang tid har du igen? Det var bare mere, at jeg overvejede snart at komme til landing.